Jeg vil gerne ende min karriere med at kunne læse op. Så skal jeg ikke huske så meget. En hel aften, og så folk bare sidder sådan. Jeg er begyndt i al beskedenhed, og jeg vil godt give en lille prøve på i aften. Når man skal læse op på den måde, så skal det være i pragtben. Og derfor har jeg taget det her med. Jeg har lånt, de ved det ikke, jeg har lånt det i Aarhus Kongreshus. Det er faktisk deres menukort, men det kan jo være lige meget. Jeg har lavet en lille, genfortælling af H.C. Andersens Den grimme ælling. Gjort den sådan lidt mere up-to-date i sprog og i billederne, og så har jeg strammet den op, så den er lidt kortere. Men ellers så er det den samme historie. Nu prøver jeg. Jeg læser op så langsomt, som jeg synes, jeg tør. Og det svarer nogenlunde til så hurtigt, som jeg synes, jeg kan. Men jeg har sat lidt kryds og bold, og så har jeg lige understreget forholdsårsleden, og sådan. Det skulle ikke kunne gå galt, det her. Nu prøver vi. Den lille pige voksede op ude på landet blandt sine 8 søstre. Hun var helt klart den grimmeste af dem, og derfor blev hun mobbet alle vegne, hvor hun kom. Hun gik mest for sig selv og græd og følte sig forkert. Da hun blev ældre, råbte folk efter hende på gaden. Se, der går den grimme kælling. Så en sommerdag fandt hun et sted nede ved stranden, hvor der ingen mennesker var. Hun besluttede sig for at gå i vandet, til det var varmt. Badetøj havde hun ikke med, men da der ingen var i nærheden, løb hun ud i vandet, nøgen og styg, som Gud havde skabt hende. Det kunne jo ikke genere nogen. Nu lå hun der i vandet og græd over sin skæbne. Åh Gud, hviskede hun, hvorfor skal jeg dog være så styg? Jeg beder ikke om at blive smuk, bare almindelig, så folk ikke mere råber efter mig. Pludselig hørte hun glade stemmer, der nærmede sig. Hun så til sin rædsel en flok unge mænd komme løbende ud i vandet lige hen imod hende. De grinede og var meget overstadige. Nu slår de mig ihjel, tænkte hun, og afventede sin skæbne med lukkede øjne og bøjet hoved. De unge mænd slog kreds om hende. Slå mig bare ihjel, hviskede hun. Mit liv er alligevel ikke noget værd, fordi jeg er så styg. De unge mænd lå hjerteligt, ikke ondt og hånligt, men hjerteligt, som om de morede sig på en god måde. Du er da mere end almindelig morsom, sagde en af mændene. Vil du ikke være med til at svømme om kap? Den grimme kælling blev helt forskrækket. Der var aldrig nogen, der havde talt venligt til hende før. Hun åbnede sine forgrædte øjne og så på de unge mænd, der stod rundt om hende nøgne og ugenerede. Hun havde aldrig set en nøgen mand før. Da hun lod blikket glide ned over sin egen krop, gik det op for hende, at hun selv var en mand. Så svømmede hun om kap med de unge mænd, og om aftenen gik de på grillbar og scorede piger. Det gør ikke noget, at man er vokset op som en grim kælling, hvis bare man er en mand.